Hej, jeg hedder Esben. Den her screencast den handler om, hvordan man kan sikre sig, at ens små poder ikke finder video på YouTube med pornografisk materiale og andre ting. Det kan man gøre ganske nemt. Det er sådan, at YouTube de har en politik om, at det ikke er muligt at fremsøge pornografisk materiale. Men som det kan ses her, så er der en eller anden gråzone, hvor man kan finde nogle ting, alt efter hvad man søger efter. Og YouTube har selvfølgelig lavet en måde man kan undgå det på. Og det bedste man kan gøre, det er hvis man opretter en bruger og logger ind som den. Og så kan man sikre sig, at den her bruger den altid har et filter på. Det fungerer også uden at man er logget ind, men så vil den ikke altid kunne huske det på alle andre maskiner. Det man gør, det er at man scroller helt ned i bunden. Og her er noget der hedder sikkerhedstilstand. Og når jeg klikker på den, så får jeg mulighed for at slå sikkerhedstilstanden til. Sådan her. Så kan jeg gemme og låse den. Og det kan jeg, hvis jeg er logget på som bruger. Hvis jeg ikke er logget på som bruger, så kan jeg bare gemme den. Det fungerer i princippet på samme måde. Eneste forskel er, at hvis jeg låser den, så skal jeg kende passwordet til YouTube-brugeren, for at jeg kan fjerne den igen, den her sikkerhedstilstand. Så jeg gemmer og låser. Så kvitterer den med en hilsen her. Sådan. Hvis jeg så går op og søger, som jeg gjorde før, er der ingen søgeresultater. Fordi alle de søgeresultater, der matcher den her streg, de er af YouTube blevet rated som nogen, der skal filtreres fra. Super smart og super nemt.